Spejderbevægelsen i Danmark har de senere år mistet medlemmer. En tredjedel af dem, der tidligere trak i spejderuniformen, har forladt bevægelsen sammenlignet med for eksempel 20 år siden. Umiddelbart en melding nok mange vil trække på skuldrene af og sige, nå hvad så? Men ikke erhvervsmanden Lars Kolin. Han mener, at faldende tilslutning til spejderbevægelsen kan få betydning for dansk erhvervsliv. Og det får stor betydning, fordi spejderarbejdet er den vigtigste lederuddannelse, vi i virkeligheden har i dag for unge mennesker. Og i gamle dage var det jo sådan, at der kom de unge mennesker jo ind i forsvaret, og nogle af dem blev sergeanter og løjtnanter, og de fik lederuddannelse. Det gør de ikke mere, og derfor er spejderarbejdet den lederuddannelse, som vi har, og som dansk erhvervsliv er meget afhængig af. Det, der er unikt ved spejderarbejdet og den lederuddannelse, som spejderarbejdet er, det er, at det er en mærkelig kombination af både det individuelle og det kollektive. Og det vil sige, at jeg lærer gennem spejderarbejdet at blive selvstændig og tage vare på mig selv og klare mig selv og stå fast på mine synspunkter. På den anden side lærer jeg også at tage ansvar for fællesskabet. Og det vil sige at sørge for, at gruppen kommer til at arbejde godt sammen, at sørge for, at ingen falder ud, alle er med osv. Det kan man ikke lære på Handelshøjskolen, fordi spejderarbejdet er en meget bred vifte af aktiviteter, og det er netop gennem den brede vifte af aktiviteter, at man lærer alle disse ting. Hvis man spiller fodbold, så kan man godt lære at samarbejde, men det er en meget, meget snæver ramme. Spejderarbejdet er jo i virkeligheden alle aktiviteter, og derfor så lærer man, om jeg så må sige, for livet gennem spejderarbejdet, men man lærer for fodboldbanen i fodboldspillet. Tag hele listen over de 100 højst placerede danske erhvervsledere. Jeg garanterer for 50% eller flere har været spejdere. Christine Vedø er patruljeleder for 10 spejdere i Grævlingepatruljen i Gribskov Trop. Hun er ikke i tvivl om, at spejdertiden har givet hende nogle redskaber, hun kan få gavn af senere i livet. Nu har jeg været leder 2 år her i Grævlingepatruljen i Gribskov, og jeg får som leder et rigtig godt indblik af, hvad mine forskellige patruljemedlemmer, hvilke kompetencer de har, og hvilke områder jeg kan sætte dem til at arbejde på, når vi for eksempel er på tur. Det vil sige, at jeg kan udnytte, hvad de er bedst til hver især, og jeg kan understøtte dem på de punkter, hvor de så måske ikke er helt sikre på, hvad de skal gøre, og hvad de ikke helt har styr på der. Så er jeg der som guide for dem, og kan hjælpe dem til det, de er usikre på. Men det der med at kunne fordele opgaver og have styr på folk, hvad folk er gode til, og hvad folk måske skal have lidt mere hjælp til, vil jeg sige, er vigtigt at kunne. Jeg tror, at det er rigtig, rigtig godt for mig, fordi jeg har lært super meget af at være sammen med de mennesker her, og få rigtig meget ud af at få rollen og få opgaven som at være leder. Det giver jo en del ansvar, og det synes jeg, at det lærer man rigtig meget af at bruge i hvert fald. En anden, der ikke er i tvivl om, at spejderbevægelsen skaber ledere, er statsminister Lars Løkke Rasmussen. Han sagde til JP Radio: En statsminister, der ikke ved, hvor hun vil hen med Danmark, kan jo være nok så fint og godt et menneske, men så nytter det jo ikke rigtig noget. Så det er jo ligesom den gode patruljeleder, man skal jo vide, hvor man vil hen. Spejderarbejdet går sådan set ud på at bygge bro mellem individet og fællesskabet, ikke? Fordi når man står der som en patrulje i hamrende regnvejr og skal prøve at få fisken stegt med noget sølvpapir, så skal man trække på forskellige ressourcer i den her patrulje. Og det synes jeg, man lærer meget af, at se, hvem har styrken, hvem har svagheden, hvem er ved at gå sukkerkold, hvem skal spares lidt, hvem skal trække læsset nu. Det er jo det gode ved spejderarbejdet, det er, at man får hurtigt ansvar.